Den her tavle, den skal du altså kende til din teoriprøve og til din praktiske prøve. Er du ikke en af dem, der skal til teori eller køreprøve, altså måske du har kørekort i forvejen, så er der helt sikkert mange af jer, der ikke ved det her om den her tavle. Det er jo en tavle, der fortæller noget omkring lokal hastighedsbegrænsning, som tavlen hedder. Den fortæller os, når vi må køre en hastighed, der ikke er den gældende hastighed. For eksempel, hvis vi er inde i byen 50 km/t, eller uden for byen 80 km/t, eller på motorvejen 130 km/t. Så vil den her tavle stå der, hvis vi må køre en anden hastighed end den generelle hastighed. I det her tilfælde er vi inden for byen, hvor vi jo normalt må køre 50, men på den her vej, der får vi altså lov til at køre 60 km/t. På et tidspunkt, så skal vi jo have ændret hastigheden til noget andet. Den her tavle, som i forhold til alle andre forbudstavler, jamen så bliver den ikke ophævet af et vejkryds. Det vil sige, fordi der kommer et vejkryds, så gælder den stadig på den modsatte side af vejkrydset. Som udgangspunkt i hvert fald. Det kunne selvfølgelig være, der stod en ny hastighedsgrænse på den anden side af krydset. Så vil det selvfølgelig være den, der gælder. Men den her tavle skal altså ophæves af en ophørstavle. Det kunne være den, hvor vi har den lysegrå med en streg over 60 km/t. Det kunne også være bare den almindelige ophørstavle, hvor der ikke er nogen, altså der ophæver alle forbud. Men det kunne også være, der kom en bytavle, altså den, hvor vi skriver på, hvad for en by det er, vi kører ind i, silhouettavlen, som også ophæver den, og fortæller os, nu vi kørt ind i en by, så må vi kun køre det. Eller der kommer en, som lige mere hen, hvor der står, vi kører ud af byen, og så må vi køre 80 km/t. Så det vil sige, at den her ophæves af en ophørstavle, eller en anden hastighedsgrænsestavle. Så ikke som alle andre forbudstavler, som ophæves af vejkryds, så ophæves den her altså ikke af vejkryds. Hvis du har flere sjove tavler, som du synes, der kunne være spændende, men at vi gik lidt ind i, jamen så skriv det i kommentarfeltet, ellers like og følg Dine Trafikskole, så ses vi nok igen. Mange laver den fejl, at de ligger sig helt inde i midten herinde. Og det er altså en fejl til at køreprøve. Her er 2 ting, du skal vide, så du skal til køreprøve. Husk lige at følge og like Dine Trafikskole, så du er helt klar. Hastigheden er noget af det, du kan få fejl på. Det, der er vigtigt, når vi snakker hastighed af en køreprøve, det er, at du altid kører den hastighed, der er muligt, og der er lovligt på den strækning, du kører på. Det vil sige, kan du køre 50, eller må du køre 50, og kan du køre 50, så skal du køre 50. Hvis du kører et sted, hvor du godt må køre 50, men forholdene ikke tillader at køre 50, jamen så skal du selvfølgelig ikke køre mere end det, som forholdene tillader. Det, der er rigtig mange, der dummer sig på til at køreprøve, det er, at de bliver for forsigtige. Det vil sige, at de ligger og kører alt for langsomt i forhold til, hvad forholdene tillader. Det er jo ikke sådan, at hvis du må køre 50, og du ligger og kører 47, at det er galt, men ligger du generelt og kører alt for langsomt, så er det ikke så godt. Det samme, når vi kommer en anden vej, du kører for hurtigt, jamen så gør det jo heller ikke noget, at du kommer til, hvis du må køre 50 og køre 53 eller 54. Nummer 2 fejl, og den som også er rigtig vigtig, det er placeringen. Det er rigtig vigtigt, når du skal lave højre sving, at du husker at komme helt ind til kantstenen og følge kantstenen rundt dig, sådan så vi kommer til at holde med snuden den rigtige retning. Hvis vi ikke gør det, så vil vi have en tendens til, når vi sætter i gang, og komme til at komme for langt ud og måske komme over i modkørende. Mange laver den fejl, at de ligger sig helt inde i midten herinde, og det vil sige, glemmer at få snuden i den rigtige retning. Og det er altså en fejl til at køreprøve, for I åbner faktisk op for, at der kan køre indenom jer. Så I skal gøre det rigtigt. Har du noget andet, du tænker kunne være en fejl til en køreprøve, som du godt vil have svar på, så skriv i kommentarfeltet. Følg og like Dine Trafikskole. Håber vi ses. Er jeg nogensinde kørt galt med en elev? Her er 3 spørgsmål, som jeg rigtig tit får af elever, når jeg sidder sammen med dem ude i bilen. Det første, de spørger om, det er, hvad for en bil skal de køre i til køreprøven? Og det er jo altså den bil, som I også øver i til daglig. Det vil sige den bil, din kørelærer har, og den, du kører rundt i med ham sammen ud, eller ham eller hende ude på vejen. Det er også den, du skal til køreprøve i. Der er 2 par gange, du skal køre en anden bil. Det er på manøvrebane. Det er, når du skal på glatbane. Og så kan det selvfølgelig være, at du skal skifte mellem automatgear og manuel gear undervejs. Men ellers så er det den bil, du træner i til daglig. Den næste ting, det er, hvor mange gange vi skal ud og køre på vejen. Og som udgangspunkt skal du køre 16 lektioner af 45 minutter. Normalt kører man en 1,5 time ad gangen, og så er der mørke kørsler, måske alle kortere og sådan nogle ting. Så som udgangspunkt, så skal man ud og køre cirka 8 gange på vejen, medmindre man selvfølgelig skal have nogle ekstra lektioner. Og til sidst her, lige svaret på det første, jeg sagde, det er, nej, jeg har aldrig kørt galt med en elev. Vi har haft et par gange, hvor der er en bagfra, der ligesom er kørt ind i os, eller hvor vi faktisk har holdt stille. Så nej, jeg har aldrig kørt galt med en elev, og det sker stort set aldrig for nogle kørelærer. Du skal selvfølgelig vide, at det er jo ikke farligt at komme ud og køre bil sammen med din kørelærer. Så når du skal starte på kørekort, jamen så sidder der altså en ved siden af, der har styr på tingene. Så uanset hvor dårlig du er, så kører jeg altså ikke galt. Så skal du i gang med kørekort, så kunne du vælge Dine Trafikskole. Gå ind på vores hjemmeside, dinetrafikskole.dk, tilmeld dig.
der er hold hele året rundt. Ses!